dagens episode får vi virkelig lavet noget fremskridt. Cyberfox Dark Matter-produktionen er langt fra slut, da vi senere i episoden sætter os et hav af Rainbow Pets til at udklikke til Dark Matter Pets. Se hele episoden for ikke at gå glip af processen, samt abonner på kanalen for flere videoer som denne. Hey, vil du også gøre mig skolen klar? Du er nu på en tordenskold, skoletask, knælhus samt meget andet, der er længe i beskrivelsen. Tilbage på den igen i Pet Simulator X. Og sidst der fik vi skaffet vores allerførste Dark Matter Pet. Josh hedder den åbenbart. Den hedder åbenbart Josh, det vidste jeg ikke. Lad os lige se her. Jo, det er rigtigt nok. Den hedder Josh. Det er en Pogdog. Men i dag, der skal vi prøve noget helt andet. Fordi som vi kan se over i højre side, så fik vi jo skaffet i sidste episode 12%. Og jeg håber lidt på, at vi kan få det her meget højere i dagens episode. Om vi når at nå til næste rank, det kan jeg ikke sige. Men i hvert fald, lad os få åbnet det der. Okay, det kommer ikke til at ske. Vi skal ikke åbne den kiste her. Slap af, den er meget. Det virkede! Prøv at se. Vi er på en server, kun med mig og en anden. Jeg joinede en tom server, fordi jeg tænkte, så var der nogen af jer, der kunne komme ind og spille med. Og så kunne vi sammen prøve at få nakket den der enorme kæmpe kiste. Hvis der er nogen, der gerne vil join, vel og mærket, ikke også? Vi har 300.000 af de her coins nu, og jeg tror faktisk, det kunne svare sig. Hvis vi købte en normal pet i pet-verden. Wow. I mech-verden. Vi burde faktisk købe nogle af dem herovre. Burde vi ikke? Om vi burde lege, lad os gøre det alligevel. Ja, lad os unlock. Og vi har faktisk vi har ikke engang åbnet 10 æg. Vi har ikke engang åbnet 10 æg-spillet. Hvad skal der ske? Æg opener! Woo! Og vi fik en masse cyberfoxes. Ikke det, man kunne håbe på at få, vel? Wow, tusind tak for det, kartoffel. Og så kartoffel, men var det også kartoffel, der prøvede at give mig den her i forrige episode? Det kan jeg ikke huske, fordi jeg blev tilbudt den her i forrige episode. Apparent Snake. Jeg ved ikke, om jeg kan tage imod den. Vi har jo en, der er tre gange så god, ikke også? Men han har også givet 400.000 diamanter. Okay, jeg tager gladelig imod Pets. Men lad være med at gøre det, hvis det er nogen af jeres gode pets. Lad være med at gøre det, hvis det er nogen pets, I selv har brug for. Okay, slap af nogle syge pets. Vent. Nej. Du har ikke givet mig en af dine bedste pets, vel? Så har jeg lige spurgt kartoffel, om det var en af jeres bedste pets. Fordi hvis det er, så giver vi den tilbage. Okay, så det er det umiddelbart ikke. Jamen, så kan jeg godt tage imod den. Du har vist, det var en af dine gode pets, ikke? Så altså, just ikke taget imod den. Men det, jeg tænker, jeg vil gøre nu her, det er, at jeg vil stå på nakket en masse af dem her. Vi nakker ikke rigtig på den store kiste nu her. Men det er lidt fordi, at vi kun er sådan tre inden endnu. Så der er ikke den store, hvad skal man sige, gevinst ved at gøre det. Men vi kan godt lige prøve at smutte hen og se, hvor meget damage vi gør på den. Store kiste, du må gerne dukke op nu. Sådan. Gerne i dag og sådan noget. Store kiste. Så blev der også ryddet ud i min inventory. Jeg har beholdt hvide tiger-torten, selvfølgelig også. Den beholder, den fik vi i forrige episode. Super cute. Oi, Alexander vil trade. Er det sådan noget? Du giver mig ikke gode pets, jeg vil ikke have det. Vil du have nogle pets? Det er sådan, når I trader mig, ikke, så ved jeg jo godt lidt, hvad det handler om. Det er jo ikke så meget for at trade, fordi jeg har ikke så gode pets. Oi. Nej. Du har en hvid tiger også. En gylden en. Åh, hvor er det cute. Men det er jo sådan lidt, at jeg ved selvfølgelig godt, hvorfor I trader mig i det her Pet Simulator. Det ved vi jo alle sammen godt. I vil jo gerne sådan hjælpe mig med spillet og så videre. Det siger jeg selvfølgelig også mange, mange tak for. Bare lad være med at give mig alt for gode ting, ikke også? Fordi vi skal nemlig også selv fremad. Og hvis det er nogen af jer derude, der ikke har spillet det så meget, så vil jeg selvfølgelig gerne give jer nogle pets. De skal ikke komme an på det. Det har I set flere gange. Tusind tak for det, Preben. I skal aldrig give mere, end I selv kan undvære. Så er det sagt. En cotton candy lam. Jeg ved ikke, om jeg har brug for candy plus lam. Men vi tager imod det. Tusind tak for det, Preben. Åh, nej. Så jeg tror lige, kartoffel, han har fået nogle bedre pets nu. Fordi nu har han givet nogle af de sine gode, og så nogle sådan ikke så gode nogle, ikke også? Åh, nej. Hvad er det for noget trading madness, vi er ude i? Åh, Marius vil gerne give pets. Okay, lad os lige se, hvor langt er Marius. Kan vi se det? Fordi så kan vi eventuelt give Marius nogle pets. Så jeg spurgte lige Marius, om han kan selv bruge for dem. Og det tror jeg lidt, han havde, ikke også? Det er det der med kun sådan give ting væk, som vi selv kan undvære. Og lad være med at give dem til mig kun. Også eventuelt, hvis I møder andre danskere ind i spillet, så også give til dem. Preben, han spørger, om han får et pet. Ved jeg, Preben, lad os lige se på det. Var det ikke dig, der gav mig et pet, eller hvad, Preben? Åh, det kan jeg ikke huske. Lad os lige se. Okay, så hvis vi lige trader Preben, ikke også? Så hvad kan vi undvære? 1, 2, 3, vi kan undvære din her, ikke også? Jeg fik den i forrige episode, jeg er rimelig sikker på. Tusind tak til dig, der gav mig den. Jeg ved godt, den er legendary, og tusind tak til dig, der gav mig den i sin tid, ikke også? Tusind tak. Nu er den givet videre til en, der har brug for den, forhåbentligvis.
Så jeg satte en begrænsning på, at jeg kun tager imod cyberfoxes lige nu. Og grunden til det, det er, at jeg vil gerne sætte en masse cyberfoxes til at være dark matter. Så jeg nogle dage igen kan få en masse dark matter pit. Og Deep her spiller det her utrolig meget, som vi kan se herovre. Der det er Deep. Han har mega mange cyberfoxes. Og det bedste ved hele, ikke også? Det her, det er alle sammen rainbow. Det er faktisk næsten så mange, som jeg har behov for. Og så smider kartoffel der også lige fire foxes ind. Tusind tak for det. Så jeg har lige opdaget noget. Hvis vi kigger her lige nu, så har jeg 7 cyberfoxes. Tusind tak til jer, der har givet mig pets igennem tiden. Appreciate it virkelig meget, ikke også? Men så... Nej. Hvis vi lige prøver at gå tilbage her. Så kan vi nemlig trykke på den her cyberfox. Og så kan I se, jamen så tager det 5 dage. Vælger vi at købe flere, har jeg lige opdaget. Så tager det mindre tid. Alt efter hvor lang tid man gerne vil have, også. Man kan sætte det helt ned til en halv time. Og så er man ligesom, ja, på den måde skaffet pæts, ikke også? Jeg troede, at man skulle vente 5 dage på de her Dark Matter pæts. Men nej, det er kun hvis man vælger at bruge en Rainbow Cyberfox, for eksempel. Men hvis nu vælger at bruge 2, så vil det også kun tage 3 dage at udklæde. Så jeg skal have skaffet 14 af de her cyberfoxes, eller i hvert fald tæt på, ikke også? Lad os lige prøve at tage et kig på det. Ja, sådan til at skaffe 3. Jeg skal have skaffet 12. Jeg skal have skaffet 12. Vi har 7 nu. Mangler 5 mere cyberfoxes rainbow. Fordi så kan jeg nemlig lave alle dem her om til dark matter cyberfoxes. Mig, som lige har ryddet op i min inventory her tidligere. Kartoffel vil sende en tweet. Er det cyberfoxes? Fordi jeg tager kun imod... Ja, det er cyberfoxes. Jeg tager kun imod cyberfoxes. Tusind tak for det. Jeg skulle bruge episode på at skaffe alle de her cyberfoxes, Jon. Så kommer du bare til... Jamen, Torten. Jeg giver dig bare lige sammen. Hvad? Gider du godt, man? Vi har brug for inventory space. Nej. Okay, så hvis vi lige går herned og siger 1, 2, 3. Det må du gerne få. Vi har ikke inventory space nok. Hvad? Okay. Fordi så det vi gør nu, ikke også? Tusind tak for det. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Du har virkelig sparet mig for masser af tid. Okay, så en. Vi kunne vælge os i en dag. Så skal vi skaffe 1, 2, 3, 4. Så mangler vi 6 mere. Nej, vi siger 3 dage. Det er det, vi gør. Convert. Er du sikker? Jeg er sikker. Ah. Det er allerede 2 dage. Det er allerede 2 dage. Og convert. Jeg ved ikke, hvor mange man kan sætte i gang. Jeg tror bare, man kan sætte sådan alle, man har lyst i gang. Så skriver Deep, så er jeg også løbet tør for cyberfoxes. Det kan jeg love dig for, Deep, man. Oj, har du brug for en pit? Så værsgo, nu har du fået nogle bedre pits. Forhåbentlig. Fordi så skal vi lige have lavet de sidste cyberfoxes om. For vi er XP på det, og lige nu er vi på 19%. Lad os lige se. Er jeg sikker? Det gør vi ikke. Og så vi får ikke experience af at lave dem om til dark matter. I hvert fald ikke at sætte dem i gang. Og... Whoopty. Jo, din queue er fuld! Nej! Selvfølgelig er du bare så venlig at give mig nogle dark... Eller hvad hedder det? Cyberfoxes. Tusind tak for det, ikke også, kartoffel. Men hvis tak, kig på det her. Det var ikke her. View. Åh, oh, nej. Sådan der. Så kan vi se. Så har vi der 1, 2, 3, 4, 5, 6 i gang. Har vi ikke? Jo, og så maximum dark matter pits, man kan sætte i gang på én gang, er 6 styks. Okay, så ved vi det. Vent. Desto mindre tid der er, desto mindre koster det at udklikke. Men nej, vi gør det ikke. De her 600 Robux, det kan vi bruge på noget helt andet. Hvis vi prøver at tjekke, hvad kan vi få for 600 Robux egentlig? Jeg har ingen anelse om, hvad man kan få for 600 Robux. Man kan få Grumpy Cat pittet for 500. Det tror jeg ikke er en ting. Så kan vi få VIP. Det burde vi faktisk gøre. Double rank XP. Det gør vi. 400. Ja, det gør vi. Nu har spillet det er så sygt meget, ikke også? At vi lige skal købe VIP. Woop, den er købt. Der er vist et VIP-område. Ja, VIP only. Ja, der er vi. Oh, redeem. Triple coin boost. Super coin boost. Så den er Daily Reward igen. Hver fjerde time. Noget af den stil kan man collect sin reward. Ikke dårligt. Dem må vi jo bruge noget oftere. Jeg burde bare logge herind en gang imellem. Lige collect rewardsene hver femte time eller noget af den stil. Og så ud igen. Lad os se her, hvis vi får lavet nogle pits. Så jeg kører noget russisk roulette over det. Og så bare tager sådan nogle af pitsene og skører 88%. Det tror jeg faktisk godt. Ja, det tror jeg faktisk godt. Chancen for at vi fejler, den er ekstremt lav. Så selvfølgelig tager vi det. Okay, hvis I fejler en af dem her, ikke også, så kunne det ikke svare sig. Men hvis vi ikke fejler nogen af dem, så kunne vi godt svare sig. Åh, er sikker? Ja. Ah, succes. Åh, det er om det kan svare sig. Tør vi tage 2 på 63%? Det er over halvdelen. Det er 50-50.
Nej, vi kører 88, og så 3 på den sidste. Det er så klar på. Succes, er I klar? Det her, det er gamebook. 47%. Please. Please. Ja, yeah, man. Woo. Burde vi også gøre det med den her metal skull her? De er faktisk ret gode. Lad os prøve. 47%. Please. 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 Yes, man. Så ser det clean ud igen. Og sorry, hvis det er nogle af jeres pets, der bliver deleted en gang imellem. Det er bare de pets, som virkelig, virkelig bare er ikke så gode. Og som jeg har svært ved at give videre. Jeg tror faktisk, vi kan lave en Rainbow Fox. Vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det vil sige, det giver os cirka 88% chance. Hvis vi lige smutter herhen. Whoop, whoop. Please, 88. 88. Klarer vi den? Hvis vi ikke klarer den nu, så er alt det tidligere spild. Nej! Nej! No. Alle de tidligere sådan succes, vi har haft, er spildt. Nej, det gør jeg bare ikke. 88%. Hvad en enchanter få på den her Tech Coins EV? Og så String Bean, det er måske ikke så godt, vel? Men Tech Coins EV, jeg ved, at den tager vi. Og så har vi Trash Breaker 2 på den her. Trash Breaker 1 på den her String EV. Det er nemlig sådan, at jeg vil gerne gå efter bare og AFK-agt i den der kæmpe kiste der. Og derfor så prøver jeg sådan at samle nogle enchants, så ligesom går rigtig, rigtig godt sammen på den måde. Enchant, den der er jo sikker. Ja, 100% sikker. Så lige nu så er jeg i gang med at enchant min bedste pet. For at se, om vi kan få nogle gode enchants, så ligesom passer sammen. Så kan vi lige smutte hen i gletsjeren, og så se, hvor hurtigt vi får coins på. Vi burde få coins sådan okay hurtigere end første gang. Igen. Er den ikke spawnet? Lad os prøve at smutte spawnet i stedet for. Whoopty, hop på kisten. Og så lad os se, hvor hurtigt går det. Okay, skisen har faktisk stadig okay meget damage. Den her server lukker ned. Nej, please rejoin. Vi har lige nået at komme på 4192. Måske ikke særlig meget, men... Nej. Ja, så er vi nok lige tilbage på den igen på en ny server. Lad os tage og kigge på det, hvor meget kisten på. Den er næsten helt fuld. Ja, det kommer ikke til at ske. Ved I, hvad vi gør i stedet for, at gøre skudokulina? Jeg tænker lidt, at vi venter med at prøve at åbne kisten til en anden episode. Fordi det der, det får vi ikke åbnet i dag. Specielt ikke, når serveren de lukker ned. Så hvis det er sådan, at vi lige i dag som sidder der petablater, hvor vi fik sat alle mulige Dark Matter pets i gang, så må I meget gerne smide videoen et like. Og udover det, husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg også gerne lige hurtigt sige, at til jer, der har givet mig pets i dag, tusind tak for det. Der har været nogen, der har sådan givet mig pets, mens jeg bare stadig skulle. Tusind tak for det. I ved, hvem det er, ikke også? Tusind tak. Og så ses vi i næste episode. Bye!